Okay, hej igen. I kender mig nok bedst som AND336, men I ved godt, jeg hedder Andreas Brugman Laursen, hedder jeg. Nej, gør. Jo, jeg gør. Og det er mig, som er hvad? The world's best flex. Okay, nu min lillebror, hej, ham her. Ham der også var med i Minimessi og Minimessi Fail og Minimessi Finish. Og funny video og hvad er det nu han hedder? Nej, den har jeg sagt. Og funny football hedder den. Ja, det er fordi det er mig, der var. Der har vi fundet på. Nu har vi så nu vil vi prøve at lave noget nyt. Og det er sådan noget mega sjovt. Op, siger vi lige. Så til det. Det er fordi den... Så det er fordi den... Vent lige, vi skal lige se smilen. Fordi den her lille søde bold, som er så ret grim, fordi den er ret gammel, det gør nemlig noget ret sjovt, når man prøver at hoppe afsted med den, og den hænger sådan lige der under de her stolper her. Og det vil nu vise jer, hvordan det kommer til at se ud, når man gør det. Simon, få den ned, din... Den er mega blød. Er den mega blød? Nå, kom nu. Simon, vi skal i gang. Okay. Upsi. Så, kom. Kender håndtegnet, Simon? Ja. Det virkede ikke ret godt, så vi prøver lige en gang til. Op. Op, Simon. Simon, kom nu videre. Håndtegnet. Kom så. Og vi er klar igen. Og vi siger... Så stopper du, Simon. Kom nu. Skal vi ikke snakke igen? Nej, Simon. Det er den samme video. Okay. Og værsgo. Nej, det... Jo, det virkede faktisk. Op.